Hey, so in fact, that's... Så starte med at grine sådan en kapitel, det er ikke sjovt. Hvad, jeg skal holde op med at hvad, siger du? Hva? Hej. Spiller Red Dead 3. Go up. Det er en nyt, der lige kom ud. Sådan en reward, lige en reboot eller sådan noget. Nej, det er det gamle. Nå. Også jeg siger, det går med Red Alert 3, det er seriøst perfekt gameplay der. Det er det. Alle cutscenes er perfekte. Cutscenes er meget god. Cutscenes er fucking god. Det er både på grund af boosten, men det er også på grund af live actors, man. Det er intet animeret. Alt er live. Jeg har lyst til at flere spil, der gjorde det. Det er fucking morsomt. Yes. You have made that quite clear. Hvem sidder der og skriver med, Rasmus? Kristoffer, så asocial du er. Jeg skider, jeg skriver faktisk ikke med nogen. Det er min morfars med nye mobil. Jeg er med at... Den er fed! Prøv lige at holde den helt ned til de kamera. Jeg skal se det der. Jeg skal lige sørge for, at mit nummer ikke bliver vist. Jeg har dit nummer. Ja, men det er alle folk. Det skal hele verden ikke have, vel? Det er kun mig, der kigger. Tænk, men se sådan her. Fuck, den er Puck, jo. Og der er titties. Den er Puck-chan, den er mobil der, jo. Nice. Nice. Men ja. Nice. Jeg vent. Hold det første mission, hvor vi faktisk må bygge base. Slime King. Ja. Nej. Vi er på vej ind i et eller andet spil, jeg kan godt mærke. Hvad siger du? Jeg er på vej ind i et spil, så jeg tror jeg. Jeg er hjemme med mine fætter. Nice. Og hans kæreste. Og du bliver også spammet. Det er dem, vi sad og dem, vi spiller CS med, ikke? Ja, hende, ja. Du troede, der havde Tourettes. Ja, ja. Det er hyggeligt. Det er de. Så, don't mind me. Så bare, er det scout only eller hvad? Okay, det er jump scouts der. Enemy units detected. Omega X. Okay. Jeg er godt til den mission. Jeg synes, jeg mindes, at vi havde struggled fucking hårdt, men... Ja, bare lige ind. Lige præcis. Bare midt det hele. Ja, alle tre. Lige præcis. Sådan der. Jeg tror, jeg mistede alt. Ja. Jeg vil smutte ind i deres Discord-call. I må hygge at ringe. Jeg kommer nok tilbage på et eller andet tidspunkt, hvis jeg har. Hey! Heavy casualties detected. We are releasing our Stingray thing. Oh shit. Holy shit, der mangler jeg. Nice. Der er godt ikke mange af mine ting, der overlevede forhold til dine. Nej, du landede også ind midt i sådan mellem tre megatankus. Og som sagt, det første jeg valgte at gøre, det var at vælge alle mine flag, og så bare pløk. Pløk det megatankus der, det er mine flag cannons. Ja. Transport right here. No problem. Great try. Circuits clean. Movers activated.
New construction options. Construction complete. Building. Construction complete. New construction options. I'm ready if you're ready. Stingray. Please note you are sharing income with your co-commander. All right, we're sharing income. You collect oh, good. Evenly between the two of you. Construction complete. Building. Det bliver skidt. Ja, men det er i forhold til altså den mængde af guld du har, den mængde af guld penge jeg har, det er individuelt. Men når vi samler ting ind, så bliver det delt lige lidt. Nå, på den. Ja, på den måde. Okay. Ja. Jeg tænkte det. Det kræver ikke bare kondition. Building. Training. Flag trooper doing my time. Construction complete. Building. Ready for the collection. Doing my time. Construction complete. What's it gonna be? So this is what they call community service. Show me what to do. I wasn't doing anything. Whatever you say. Construction complete. New construction options. Low power. I see at min ting stingrays kan blive repareret herover. Building. Stingray. Yes. Everything stable. Man kan ikke se det din længere, fordi den er smadret. Construction complete. Stingray. Building. Hvad var vores objective? Jeg ved det faktisk ikke. Vi skal bygge defenses. Building. Nå. No. Optional. Build defenses. Construction complete. Åh, du mangler at bygge en barracks? Nå, vi skal bygge barracks eller noget? Ja. Det er for simpelthen. Construction complete. Building. Objective complete. Magnetic satellite ready. General Krukov wouldn't be disappointed if you were defeated, comrade. Yeah. Such a failure would reflect badly on my leadership, and he would use that perception to bolster his power. Prove him wrong. So soon? Yes, I will show you around. Battlefield expanded. Building. Nej, vi kan ikke. Enemy base detected. Select target. Åh gud. Select target. New objective. Åh chat bare. Our ally is under attack. They can stay up forever. Our base is under attack. Our ally is under attack. Construction complete. Building. Circuit clean. Building. Alright. Jeg sejler over og ødelægger noget. Let's test the equipment. Jeg er sikker på, at der var en af dem her. Stingray. Everything's stable. Like to go. Need engineer? Construction complete. Håber ikke, jeg bliver smadret af sådan. Nogle af de der kæmpe skib lige om lidt. Enemy units detected. New objective received. I'm ready if you're ready. Der er ret mange ting her. Ja, jeg kommer med backup. Enemy base detected. Det der, det rammer bare. Det gør den virkelig. Unit lost. Nej, det meste burde være dødt. Is it time? Kan vi sætte en af de andre så? Hvor langt er den her? Åh oh, gud! Please sige, du har taget anti-air med. Det har jeg ikke. Nej, okay. Jeg kommer midt og bare. Ja, det tør jeg ikke.
Jeg kommer med noget anti-air derover. Men de tager noget tid. Building. Enemy units detected. Der er megatankus i vores base, det er døde. Ja. Der er flag cannons, så det er altid noget. Jamen, jeg har sat nogle af. Åh, gud, der er... Magnetic satellite ready. The dreadnoughts have been recovered. They should be able to outreach the Imperial defenses. There we go. The dreadnoughts. Oh, de skal de begynde at blive angrebet bagfra. Ja. A unit is under attack. Running cool. We're going. Building. I'm ready if you're ready. Everything's stable. Coils standing by. Batteries fully charged. Anything out here? Unit lost. Yes, that should work. Who needs a ride? I'm ready if you're ready. Construction complete. Ready the modifications. We're going. Powering up. I will show you around. Enemy units detected. Stingray. A unit is under attack. Circuits clean. We're going. See you there. Charge it up. Yes. Dry dock captured. Yes. Okay. Og de her. Jeg har captured en dry dock, så jeg ved ikke hvad den gør. Reducerer den kosten? Ja, den reducerer kosten for vores ting vi laver, mener jeg. Ja. Select target. Who needs a ride? Objective complete. Just like that. Enemy units detected. Batteries fully charged. Building. Let's test the equipment. A unit is under attack. Electrodes. Ah, yeah, go ahead and drive one. Unit lost. Construction complete. Movers activated. How is everything? Circuits clean. We're going. Moving equipment. We're going. See you there. I present to you the MCV. We're coming through. Seal up the port. Batteries fully charged. Stingray, that should work. Oh, good. A unit is under attack. Pathfinding ikke lige så god. Så jeg husker. Construction complete. Our ally is under attack. Fik du egentlig ikke nogen dreadnoughts? Building. On hold. Cancelled. Building. Everything stable. Construction complete. Building. Enemy units detected. Training. Cancelled.
Conscript training finished. Alright, vi burde vinde nu. Mindre der er mere. Jeg tror, der kommer til at være mere, nemlig. Nå, jeg skal også søge det igen der. Ja, jeg tror ikke, vi er færdige. Ah, okay. Åh, gud, der er mange ting nede hos os. Jamen, du har nogle units dernede. Det har jeg også, ja. Altså, de ikke... Jeg kan lige holde dem hen, mens jeg laver den der. Boom. Jeg kan ikke ødelægge dem, der er oppe i luften. Nej, jeg er død. Ja. Enemy base detected. You have the time. New construction ready options. To fight for Union. A unit is under attack. Construction complete. I can do. Oh, okay. As fast as I can. Oh, hospital okay. Captured. Yes, sir. Kick them out. Building. Training. So, Mr. Nagy. Ja, jeg var rævlig, at jeg har mistet energi, føler jeg. Hvad, har du mistet din command-ting? Nej, jeg har bare rykket. Åh. Åh. Jeg har bare rykket den over på hovedisland. Ja. Jeg er så klar på den anden side i hvert fald. Og så til at putte. Tror du ikke, du kan komme op derovre? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Unit lost. Building. Coils standing by. Circuit clean. Powering up. Enemy base detected. Enemy units detected. I need Premier Proud. Instructions. I'll do it. Bullfrog is here for you. Yeah, good to see Russian faces again. We can fix up your structures. No problem. A unit is under attack. Everything stable. Så ud til fjender med sin energi. Enemy units detected. Training. On hold. Cancelled. Cancelled. Black trooper. Everything stable. Coils standing by. Movers activated. Black trooper doing my time. Okay, just a second. What the fuck? Black trooper doing my time. Han hoppede bare ud igennem fencet. Den der båd, der er lige hernede. Den hoppede bare ud igennem fencet. Prøv at se, nu gør det. Jeg tror, det er en til, der gør det. Ja, lige der. Bum. Nej. Kom tilbage. Kom op. Åh, gud. Wow. Er det ham der, er du bange for? Det var jeg. Ja. Jeg kan ikke gøre noget. Nå. Black
Warning, a nanoswarm hive has been detected. Select target. Circuit clean. Oh, we can only encrypt again, but... Objective complete. Ah, there. I got transport right here. Ja. Hvad siger du? Nej, right, we're back. Ja. Hvad siger du?